De der fordomme, der er omkring golf, det synes jeg er så latterligt. Altså, fordi golf er simpelthen så... For det første er det blevet et allemandsspil. Det er et spil, som henvender sig til alle mennesker. Hvis man kan lide noget, der er sjovt, hvis man kan lide at være sammen med sine venner, hvis man kan lide naturen, hvis man kan lide et spil, der er både svært, men også er helt fantastisk smukt, og har alle facetter af rå power og masser af eksplosion og finesse og sådan noget, så er golf det helt rigtige. Det er det sværeste og det smukkeste og det sjoveste spil, der findes. Så de der sådan fordomme, dem kan de plukke op, proppe op på de højeste, når de plukker jordbær.